Den rette linje, lektion 2. Omhandler linjens ligning, y lige med ax plus b. Vi starter med et koordinatsystem med fire punkter. De fire punkter ligger på en ret linje. Vi tegner den rette linje. Og den rette linje skærer y-aksen i y-værdien 1. Og derfor siger vi, at den rette linje b-værdi er lige med 1. Det er sådan, at den rette linje har en positiv hældning, og den positive hældning regner man ud ved at tage to punkter på linjen og tegne hældningstrekanten. Vi ser, at x har en tilvækst på 1, og y har en tilvækst på 2. Derfor siger vi, at hældningstallet er 2. Nu kan man opskrive linjens ligning. Den er normalt på formen y lige med ax plus b. A og b kender vi nu, og vi kan indsætte a lige med 2 og b lige med 1. Her er igen punkter, der ligger på en ret linje, og vi tegner den rette linje. Vi kan se, at skæringen med y-aksen her er i 1,5. Hældningstrekanten tegnes nu, og den er nemmest at tegne her. Og vi ser, at x-tilvæksten er 2, når y-tilvæksten er 1. Og derfor bliver hældningstallet 1 delt med 2 med y-tilvæksten for oven og x-tilvæksten for neden, altså lige med hældningstallet i 1,5. Og ligningen kan nu skrives op. Y lige med 1,5 x plus 1,5. Igen en linje her med en positiv hældning. Vi tegner hældningstrekanten mellem disse to punkter. Y-tilvækst 2, x-tilvækst er lige med 3, og derfor bliver hældningstallet 2 tredjedele. B-værdien er, hvor vi skærer y-aksen, det er minus 1. Vi kan derfor skrive linjens ligning op nu. Y lige med 2 tredjedele x minus 1. Det er linjens ligning i dette tilfælde. Den sidste linje har en negativ hældning, og den negative hældning har en hældningstrekant med tilvækst x på 2 og en y-tilvækst nu på minus 1, så derfor bliver a lige med minus 1 delt med 2. Og det vil sige, at hældningstallet bliver minus 1,5. B-værdien aflæses til 2, og vi får så linjens ligning. Y lige med minus 1,5 x plus 2. Slut.